Velkommen til Hypnofax. Mit navn er Morten Rokvig, og jeg er hypnotisør. I det her afsnit der vil jeg gå i dybden med trancedybder og fortælle om vigtigheden af eller ligegyldigheden af trancedybder. Men allerførst så vil jeg lige minde dig om, hvem det egentlig er, du sidder og kigger på, og det kan jeg gøre sådan her. Jeg har fået et spørgsmål fra en kollega, en hypnoterapeut, som spørger om følgende. Jeg hørte et interview med en hypno, der sagde, at han arbejdede med 6 trancedybder. Jeg går ikke selv op i trancedybder på den måde overhovedet, men min erfaring er, at forandringerne sker alligevel uanset dybde. Hvad er trancedybder? Ideen er, at der skulle findes forskellige stadier, forskellige dybder, hvor man kan opnå forskellige ting. Jo dybere man kommer ned, jo mere kan man opnå. Og nogen mener, der er 50 stadier, nogen mener, der er 12 stadier, nogen mener, der er 6 stadier. Lad os tage et eksempel, som er Arons dybdeskala, og den kommer her. Arons dybdeskala beskrives som følge. Har vi første stadie her, kigger vi, vi kommer ikke særlig dybt ned, men her der kan man stadig... Folk beskriver det som en vågen tilstand, ganske almindelig vågen, men man kan stadig lave vaneændring som for eksempel rygestop og sukkertrang eller vægttab eller neglebidning eller andre dårlige vaner. Kigger vi på andet stadie, så kan vi faktisk se, at vi kommer en lille smule dybere ned, og her der skulle den kritiske sans også fordufte, og ja, det skulle ske her. Tredje stadie, det er her, at man kan nå lidt flere ting. Det her det betegnes som at kunne lave ting som fra showhypnose, sætte folk fast til stolene, eller få dem til ikke at kunne gå, eller lignende. Og det er jo alt sammen meget fantastisk. Kigger vi videre ned på fjerde stadie, jamen, så kommer vi faktisk ned, hvor det er lidt interessant, bliver det sagt. I fjerde stadie, jamen, der begynder folk at glemme små ting fra tilværelsen, deres adresse eller deres telefonnummer, og der kan de ikke lige huske det, men det er kun kort vej, og det er ikke ubehageligt, så det er kun godt. Kigger vi lidt længere ned her, så kommer vi faktisk ned, hvor det bliver rigtig interessant. Hernede der kan man komme til at se positive hallucinationer. Og positive hallucinationer, som vi alle sammen godt ved, det er, når man kan se noget, som ikke er der. Det er der ikke, men man kan se det, og det er positivt. Går vi en gang længere ned, kommer vi hele vejen ned. Lige der. Her kan det store ske. Der kan du se negative hallucinationer. Og hvad er en negativ hallucination? Det er, når du ikke kan se noget, som godt er der, som er der. Du kan ikke se det, som er der. Arons dybdeskala. Jo dybere du kommer ned, jo flere muligheder får du. Jo flere muligheder du får, jo dybere er du altså nede. Rokvig, du er både showhypnotisør og hypnoterapeut, så hvad for nogle dybder arbejder du oftest i? Jeg arbejder heller ikke i dybder. Jeg arbejder heller ikke i dybder. Ikke i dybder. Ikke i dybder. I dybder. Ikke i dybder. Jeg ser det lidt sådan, at når du først har hovedet under vand, så er det lige meget, om du laver din undervandssaltomortale 2 meter ned i vandet, eller om du gør det 10 meter ned i vandet. Det, jeg laver, det er ikke en dykkertur på vej ind i kernen af hjernen. Det eneste, jeg skal have folk til, det er egentlig at få dem til at forestille sig ting og acceptere de forandringer, de forestillinger. Hvis man kan det, så kan man også lave store positive forandringer og få folk til at se positive og negative hallucinationer meget hurtigt. Som terapeut, der arbejder jeg med mine klienter, sådan at vi sammen finder vej hen til det, de har behov for. Og når jeg laver shows, så arbejder jeg heller ikke med dybder. Jeg ser, hvordan de fysiologisk ændrer kropsholdningen og ser på mange andre ting. Tester mit arbejde undervejs og så videre. Så jeg arbejder ikke på den måde i dybder. Det er min klare overbevisning, at det mere er som ét sted. Når du først kommer der ned, så er alting muligt. Jeg ser let hypnose og dyb hypnose som en metafor for, hvor koncentreret den her fokuserede afslappethed er. Jo mere koncentreret den er, jo mere falder kroppen sammen, jo mere let har de ved at svare på spørgsmål, jo mere let har de ved at forestille sig ting. Tredje gang man fumler i ordene, så er man ved at give op. Det jeg kalder en let hypnose, det er der, hvor de stadig følger med. Der er måske lidt tvivl. De ikke kan forestille sig tingene lige så godt, men her kan man sagtens lave store positive forandringer.
Så det er min overbevisning, at det er mere ét sted. Og det er ikke sådan, at jo dybere du kommer ned, jo mere er muligt. Det er mere om, når du kommer ned, at du ved, hvor du skal gå hen. Når jeg for eksempel siger, dybere og dybere ned. Ja, så er det en metafor om, at kroppen kan få lov til at synke dybere sammen, slappe mere af. Ligesom når jeg siger ordet sov, så falder de heller ikke i søvn. Det er ikke bogstaveligt, det er metafor. Så det er min overbevisning, at jeg ligesom arbejder i billeder og får folk til at acceptere de billeder. Og derefter den virkelighed. Så jeg fordyber mig ikke i dybder, selvom jeg siger dybere og dybere ned. Det var alt for HypnoFacts den her gang. Og som altid vil jeg anbefale dig at komme ud og se mit show, Alt Under Kontrol. Og du kan allerede bestille billet nu. Du kan finde links i beskrivelsen under videoen her. Og booke din billet. Kom ind og se sjovt, nyt, original hypnose. Og et nyt underholdningskoncept, som jeg har udarbejdet sammen med en rapper. Og det kan du alle sammen læse mere om på Shaker Rockvis Facebook. Indtil vi ses ude i den virkelige verden, så vil jeg lige... Jeg vil lige vise dig et lille stykke musik, en lille video, der både takker, fordi du har set med, som jeg også vil gøre her. Og derudover, så husker den dig lige på, hvad du også kan gøre nu, når du er herinde på min side. Til vi ses igen. Ha' det rigtig godt.